Det er utrolig vigtigt at have en sund mund. Hvis ikke man har en sund mund, så kan det påvirke mange andre ting i resten af kroppen. Som tandplejer, der har du selvfølgelig meget med patienter at gøre. Man kommer rigtig tæt i kontakt med patienter, og man undersøger og diagnostiserer både tænder og mund, og der er også noget paradentose og altså mange af de ting. Igen noget naturvidenskabeligt, hvor vi går ind og kigger på noget kardiologi, altså omkring huller, og der er også noget part sundhedspædagogik og psykologi, hvordan vi ligesom kommunikerer med folk, og der har vi en enorm styrke lige inden for det punkt. Jeg synes, det er virkelig spændende, og jeg synes også, at mange af forelæsninger og undervisere, de sørger for, at det bliver spændende, og at man får lyst til at vide mere, man bliver nysgerrig, og man vil rigtig gerne altså, lære mere. Vi har rigtig, rigtig meget læsestof, det har vi. Altså både på dansk og engelsk. Men hvis det er noget, man virkelig går op i, og det er noget, man interesserer sig for, så er det alle timer værd, og det synes jeg bestemt, det er.